Kære efterskoleelever fra hele Danmark, velkommen til Svendborg. Svendborg er et vidunderligt sted, og jeg er sikker på, at I vil få et helt utroligt fantastisk efterskoleophold i de her nye, smukke rammer. Som sagt, så er Svendborg sådan en søfartsby. Vi har masser af vand og alt muligt, og derfor så binder vi også sådan slipseknuderne sådan lidt specielt her i Svendborg. Det gør jeg også som borgmester, og jeg er sikker på, at når I nu er færdige om et års tid, så vil I kunne binde sådan en slipseknude som den her.